tænke på, hvis han er det. Det er jo op til jer, hvad I synes. Men vi kan ikke tage budskabet ud af gospelmusikken. Gospelmusikken handler om Gud, eller så vil vi bare være alle mulige andre sammen. Det er det, der gør gospel til noget specielt. Men det vigtigste, når man synger gospel, det er, at man tager udgangspunktet i det lige der, hvor man er. Så det vil sige, at hvis man synes, det er lidt svært med det der, så kan man faktisk godt forholde sig til teksten alligevel. Fordi hvem kan ikke godt lide kærlighed? To af dem, tak. Hvem kan ikke godt lide fred? Hvem kan ikke godt lide at have et sted at gå hen, når tingene bliver svære? Ja, det kan vi alle sammen godt. Og om vi kalder det Jesus, kalder vi Gud, eller vi kalder det vores veninde, Susi, tror jeg faktisk, jeg brugte den, eller om det er vores kollegaer eller vores familie. Vi kan alle sammen forholde os til, hvad gospel handler om. For det handler om at være menneske. Og den her sang, den fortæller om, at der er et sted at gå hen, når tingene bliver svære, og at det sted er hos Gud. I gospel. Ja? Han har faktisk gjort ret mange ting for at bevise over for os, at kærligheden, det er det største. Så lad os bare lige blive fyldt med kærlighed et øjeblik, og lad os synge Jesus is right here. What if he cares for you? What if he sees you through? What if he died for you to say he loves you? Cheers.